forsvundet. Hvor mange penge din mor og jeg bruger på, at du skal køre racerløb? Det gør ondt at se, hvor ambitiøs du er. Kasper, hvad sker der? Hvad sker der? Samme opbakning for min far, så jeg skulle gå ud hele vejen. Det er ikke det her, hvis ikke du lukker mig. Det er hun, der er skifter. Det er ikke bedst, at du har tænkt mig til. Men du skifter. Men du skifter.